Det er den første pudderdag her på min 15. skisæson, og om en lille måned, der skal jeg til Freestyle VM i Bigaer og Slopestyle. Glæder mig helt vildt meget til. Sidste vinter, der fik jeg ikke helt forløst mit niveau. Jeg stod sindssygt meget på ski, mere end jeg nogensinde har gjort fra starten af sommeren ind til midt januar. Der havde jeg nærmest ikke nogen pauseperioder, fordi jeg skulle nå at lære nogle nye dobbeltsaltoer, en baglæns og en forlæns. Og det er bare nødvendigt, hvis man skal køre op mod de bedste i verden. Jeg fik lært tricksene, og jeg fik et rigtig godt løb til at kvalificere mig til vinter-OL, men jeg klarede bare aldrig helt at lande et helt løb i konkurrence, så det er lidt det, der er mit mål for den her vinter. Jeg håber rigtig meget, at jeg kan ramme dagen og gøre det godt, enten i en Europacup eller til DM måske. Ellers så er målet for vinteren egentlig bare at stå rigtig meget på ski og have det sjovt, få nogle oplevelser og rykke grænserne, selvfølgelig. Det er noget af det sjoveste egentlig, det er hvis jeg lærer et nyt trick eller overrasker mig selv på en eller anden måde. Tak fordi du ser med, og have en rigtig god vinter. Jeg kan se, hvor meget sne der er faldet. 3 dage der har været.